All you ladies pop your pussy like this. Shake your body, don't stop, don't miss. All you ladies pop your pussy like this. Shake your body, don't stop, don't miss. For at kigge på det eneste, der gør, det er, at du kan se dig selv tydeligere i et spejl, og så kan du bare se mørke, hvis du går helt hen til det. Holder lige en cigaretpause med de off the grid i Vildnissen på Kvitti. Jeg vil godt humør, godt mod. Hvad med dig, Kage? Jo, det er lidt nøjere, kan man sige. Men det er også lækkert. Altså. Ja. Det er lidt voldsomt. Jeg føler mig udfordret. Mentalt og fysisk. Ja. Jo. Der er også de der myrderhyrder. Hvad er det for noget med dem? Jeg ved det ikke rigtigt. Altså, de bor i sådan nogle kukkus, måske. Muligvis. Forladte eller aldrig beboede silhuetter af, hvad kunne have været et luksushotel. Ja. Der bor myrdehyrderne. Hvad sker der, hvis man støder på sådan en? Jeg tror, man ryger på bordel i Egypten. Der har vi fået at vide af Antonis, som er lokal i Holm Norma. Fedt, tak. Det er meget spændende, fordi i går der lagde vi vores cykler, eller vi bandt vores cykler fast i en pæl, og det er ikke sikkert, at vi er. Det er faktisk lidt nervepirrende. Det må vi jo få se. Vi har forsøgt at forberede os lidt bedre ved at tage helt oprigtigt turisttøj på. Cykelshorts, kasket, solbriller. Hat. Vi har forsynet os med ekstra mand. Vi tager lidt mere seriøst i dag. Så ja, vi skal nok blive en god tur. Ja. Vi satser på at nå en drypstenshule. Måske et kloster på vejen. Ja. Hvem ved, hvad der sker? Følg med.
quieres un semicaño a mi suegra? ¿Qué tal? ¿Qué tal? ¿Qué tal? Hello. Greta. Elas. Den Kridi, han bor lige herovre, ja. Og jeg ved ikke, om vi skal komme til at stalke ham lidt, men vi har fået et æstetisk crush på ham. Rygtet går, at han bor i Panama. Vi tror, at han måske skjuler sig, han har været gangster i New York i 60'erne og 70'erne, har vi skudt det til. Han har virkelig en god æstetisk sans. Tak. Lidt æstetisk feriecrush her, køren. Kan du finde dig? Der i midten, det er Don Kritis hule. Man kan lige se hans billeder. Det er min sidste dag, og vi skal lige prøve at tjekke ud af nogle ting i forhold til busser og sådan noget. Det er psykovarmt. Det er virkelig, virkelig varmt. Der er ingen vind. Vi fatter ikke, at vi har cyklet fucking 35 km i solskin lige nu. Ej. Hvad fanden er det, man siger? Carbuzzi. Carboni.